da jeg så de her yoyoer her, så tænkte jeg bare, altså det der, det må jeg skulle lære. Altså det er en helt ny ting, en helt ny verden, der åbnede for mig. Så da jeg først har set det, så var der ikke nogen vej tilbage. Når jeg leger med de her skilltoys eller udøver tricks, så får jeg en fornemmelse af frihed og en glædesfølelse i maven, som jeg ikke får nogen andre steder fra. Man tænker, det ligger lige foran en, der finder på det her trick her, så er det bare virkelig noget helt specielt, noget helt originalt. Altså, og når man viser det til andre, så tænker de, det er for fedt det der. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det noget før? Det kræver også rigtig meget koncentration. Sådan. Nu er den der.